synge, jeg er glad for penis. Men min skat, du kan stole på mig. Det er fuldstændig sandt, når jeg siger, at mit hjerte kun banker for din. Og lidt for Christoffer. Lars Ole så Holger. Godmorgen med jer, og godmorgen Nuka. Nå, vi har lidt travlt, så vi bliver nødt til at smutte hurtigt. Det er bare i orden. Så Ja. kom her, Nuka. Godt. Min far er på arbejde, han er advokat. Det er min far også, men han er bedemand. Min far er skuespiller. Min far han er tømrer. Han kan godt lide at bygge ting. Og min mor, hun er fysioterapeut. Hvad laver din mor, Nuka? Min far han er sygeplejerske. Jamen, hvad med din mor? Min far er sygeplejerske. Niels, hvorfor har Nuka ikke nogen mor? 1, 2, Jeg kan med en hånd. 3, Jeg kan også med en hånd. 4, 5, 6, 8, 9. 10. Skal vi ikke lege far, mor, børn? Jo, men så skal det være min far og en far. Det kan man altså ikke. Man har en mor og en far. Så kan du altså slet ikke være med nu. Nå, så går jeg bare og leger med min bold alene. Skal vi lege så? Så kan vi lege far, mor og børn. Og lege med bold. Nuka, hvad er der galt? Nuka, er der noget, vi skal snakke om? De andre børn, de driller. Driller de? Hvad driller de med? Jeg vil også have en mor og en far, ligesom alle de andre børn. Ej, se Nuka, der er dine forældre. Hej, Nuka. Hej. Hej med jer. Hej. Hvad hedder det? Må jeg lige snakke med jer i 2 sekunder? Ja. Nuka. Kan du ikke lige tage din frak på? Jo. Så kommer vi lige om 2 sekunder. Nå, Niels, du vil tale med os? Ja, Nuka, hun har stillet nogle spørgsmål omkring, hvorfor hun ikke har nogen mor, ligesom alle de andre børn. Og hun har virkelig lidt ked af det. Jeg tog lige en snak med hende, men det kunne være, at I også skulle snakke med hende og høre, hvordan hun har det. Ja. Det er ikke noget, vi selv har lagt mærke til, men det kan vi godt prøve. Nej, vi må se. Ja. Ellers så må I have en fortsat god dag. Jo, i lige måde, Niels. Og vi ses. Hej. Hej, Nuka. Hej. Luca. Skal vi hjem og lege? Yay.